Web2Publishing er virksomhedens marketingportal og dermed stedet, hvor du kan gå ind og se, hvad der er stillet til rådighed for dig. Du kan kun se det, som du har lov til at bruge, og derfor kan du trygt gå på opdagelse og lede efter præcis den skabelon, der matcher det behov, du har i din aktuelle opgave. Denne instruktionsvideo henvender sig til dig, som skal lave noget helt nyt marketingmateriale, eller måske tilpasse noget, du har brugt før, og ende med at bestille en PDF, som du kan få produceret efter. Du vil lære at udfylde og bestille en skabelon, hvilket omfatter redigering af tekst, udskiftning af billede og mulighed for at vælge dit eget personlige udsnit af et billede. Du vil også lære at hente dit færdige resultat, når du har godkendt din skabelon og modtaget en e-mail i din indbakke. Under skabelonfanen vælger du en mappe ved at klikke på den. Her får du en oversigt over de mapper med skabeloner, som allerede findes. Du vælger herefter den mappe, du ønsker ved at klikke på den. I midterste kolonne får du en oversigt over de skabeloner, som skabelonejeren har publiceret. De skabeloner, som er markeret med grøn kant, er enten publiceret og klar til at blive udfyldt, eller allerede bestilt og klar til at blive genbestilt. De skabeloner, som er markeret med pink kant, er under udfyldelse af dig eller en kollega, og du kan se, hvem der har arbejdet med den sidst ved at køre musen over skabelonen. Det er en god idé at tage en kopi af den originale skabelon og skrive dine egne initialer, så du og de andre brugere i afdelingen kan have hver jeres version af skabelonen. Det gør du ved at klikke på skabelonen, og i højre kolonne vælger du ikonet Kopier. Du skriver nu dine initialer og klikker på OK. Du har nu fået en kopi af originalskabelonen, og den er klar til at blive udfyldt. For at udfylde og bestille den valgte skabelon, tryk på ikonet Udfyld nederst i højre kolonne. Til venstre bliver du mødt af en informationsfane, som består af information til dig som udfylder, samt information til leverandøren, som i nogle tilfælde også kan være dig. Herefter kan du klikke på oversigtsfanen. Den indeholder en oversigt over de felter, som skabelonsiderne består af. I redigerfanen kan du trykke på det felt, som du ønsker at redigere i midterste kolonne, ved at føre musen over feltet og trykke på det. Du får nu mulighed for at skifte billedet ud med et af de billeder, som skabelonejeren har stillet til rådighed, eller du kan vælge at uploade dit eget billede ved at klikke på ikonet Hent nederst i kolonnen. Klik på ikonet Hent filer, og din stifinder åbnes, så du kan navigere hen til den mappe, der indeholder de medier, som du vil hente. Vælg et eller flere billeder ved at trykke på dem, og tryk på Åbn i din stifinder, når du er færdig med at markere de billeder, som du gerne vil vælge. Det sidste, du skal tage stilling til for de medier, du er ved at hente, er en startdato og en udløbsdato. Startdatoen sættes automatisk til dags dato og bruges til at styre fra og med, hvilken dato du kan anvende dette medie. Udløbsdatoen sættes automatisk til blank, som betyder, at det aldrig udløber, og datoen kan bruges til at styre, hvor længe du vil have adgang til dette medie. Dermed har du mulighed for at styre adgangen til det medier, som du har lejet for en periode, eller som er årstids- eller sæsonbetonet, og derfor ikke bør være tilgængelig efter en given dato. Når du har valgt en dato, klikker du på venstre musetast på ikonet OK, som starter overførslen. Du vælger et nyt billede ved at klikke på billedet, og det bliver straks skiftet ud, med mindre at skabelonejeren som her har givet dig mulighed for at vælge udsnit og zoomniveau. Ved at føre musen over beskæringsboksen og holde venstre musetast nede i midten af boksen, kan du flytte den. Du kan gøre boksen mindre ved at holde venstre musetast nede i hjørnet af beskæringsboksen. Hvis du har zoomet for meget, bliver DPI vist på en rød baggrund, og du kan derefter ikke trykke på OK-knappen. Zoom derefter ud igen til DPI'en viser en grøn baggrund, og du får herefter lov til at vælge udsnittet. Hvis du fortryder dit valg af billede, kan du vælge at genindlæse det originale billede eller et andet billede ved at trykke på feltet, og derefter trykke på miniaturbilledet til venstre. Når du har udfyldt alle felter på den valgte side, vælg derefter en ny side, hvis skabelonen består af flere sider. Dette gør du ved at klikke på siden i højre kolonne. En tekst kan som vist her være fordelt over flere kolonner og kaldes det sammen en historie.
I Web2Publishing redigerer du altid i hele historien, og du kan derfor opleve, at teksten i editoren omfatter mere tekst, end hvad der synes i rammen, du har klikket på. Husk derfor på, at når du foretager ændringer i teksten, vil det påvirke alle rammer, som historien indgår i. Hvis du ønsker at slette teksten, kan du markere den og slette den som sædvanligt. Når du skriver din nye tekst, er der ingen foruddefineret formatering, men du kan vælge at formatere din tekst med de tilgængelige stilarter. Hvis du kopierer tekst ind af et andet dokument, skal du være opmærksom på, at teksten, der bliver kopieret, mister al ekstern formatering, når der trykkes på opdater, da InDesign ikke kender de eksterne formateringskoder. Du skal herefter også vælge en afsnitsstil, som hvis det er, at du selv skal skrive en tekst. Klik derefter opdater for at gemme ændringerne. Du kan nu se ændringerne i midterste kolonne, og ved at zoome kan du se dem endnu tydeligere. Du kan altid se den originale tekst ved at klikke på det lille ikon her, Vis original, og du får herefter originalteksten at se. Her kan du vælge at kopiere til redigering, og teksten vil nu blive overskrevet til den originale. Klik igen på Vis original, og boksen forsvinder, og tryk opdater for at få den gamle tekst igen. Når du har udfyldt det, som du gerne vil udfylde, f.eks. ændret overskriften til boarding data, opdater, derefter kan du se, at overskriften er blevet ændret, og lavet en brødtekst og hvad der ellers skal være i dokumentet, kan du vælge at sige bestil. Du kan også vælge at se en pdf, så du kan se, hvordan den kommer til at se ud, når du bestiller skabelonen. Tryk derefter på bestil, når du er færdig med at udfylde skabelonen. Her skriver du ordreoplysningerne, før du kan indsende ordren. Først vælger du anvendelse, som styrer hvilken type pdf der dannes i forbindelse med ordren. Derefter vælger du en leverandør, og når du er færdig med at udfylde resten, kan du vælge at trykke på bestil-knappen. Nu kan du åbne din mail. Åbn derefter din mailbox, og du vil nu have modtaget en bestilling. Klik på linket Vis produkt, og du vil nu se pdf'en i den anvendelse, som du lige har valgt. Hvis du ønsker at genbestille en skabelon, kan du enten genbestille den direkte herudefra, eller du kan vælge at gå ind i bestillingsstatus, søge på år eller måned, og vælg derefter den skabelon, som du har bestilt. Tryk på genbestil, og du vil nu blive guidet igennem bestillingsprocessen. Du har nu lært at tilføje og ændre tekst samt billeder, bestille en skabelon og genbestille en skabelon.